Goddag. Goddag. Den præsentation vil fortælle jer lidt om mine fagdidaktiske overvejelser omkring et EU-forløb, som man kan gennemføre i 9. klasse, selvfølgelig i samfundsfag. Men først vil jeg mere generelt fortælle om didaktiske overvejelser generelt omkring samfundsfag. Og hvis man ser på målet fra EMU, forenklingsmålet, så når man underviser i en samfundsfag, så er det meget vigtigt, at man tager hensyn til, at man skal danne eleven demokratisk. Altså demokratiske, politiske og demokratiske dannelser. Og derfor, når man skal gøre det, at de skal ikke blot lære begreber og struktur, men også være en del af forståelser. Og derfor mener jeg, at naturligvis er EU et emne, som samler op på det, man har lært. Så derfor har vi også foreslået, at man tager det som i sidste i 9. klasse. Og så kan man have fokus på demokrati, altså EU og demokrati. Hvis man bladrer lidt videre, så kan man få øje på, hvordan man kunne eventuelt overveje den taksonomiske udvikling. Altså, hvis vi først finder sådan et område, problemstilling, altså måske kunne det være noget med, at om man kan diskutere, om der er nok demokrati i EU, eller om man kan også måske få eleven til at analysere påvirkningen af, hvad der foregår i EU og i Danmark. Og så kan man diskutere selvfølgelig forskellige problemstillinger. Altså det, som man skal have øje for, det er, at fordi EU er meget kompleks og på flere læs kompendium, så derfor det er måske det bedste at starte med det nærende, som eleven kan relatere til deres hverdagsliv. Og så kan man følge en progression til det sidste, måske komme hen mere mod sådan EU's diskussion, som kalder det fjerne. Det er meget forskelligt, hvad kan eleven om EU, når du starter et forløb. Så derfor er det en god idé at spørge rent faktisk klassen, hvad ved du om EU? Altså hvad er det EU laver, eller om de kan nogle institutioner og sådan noget. Og så kan man også selvfølgelig notere det på en Padlet eller en anden logbog, så det bliver sådan også en form for evaluering, og så noget man husker. Altså jeg anbefaler, at forløb foregår i forskellige dele. Altså den første del, som jeg kalder fokus 1, der er vi i udgangspunkt i EU's historie. Når man gennemgår alle de store træk i EU's tidslinjer, for at få eleven til at forstå, hvorfor EU er blevet til. Altså for at få fokus på, at projektet er bygget på en fred og økonomisk fremgangsvilje fra dem, der skaber. Altså fred, det er også meget vigtigt, fordi der er ikke så mange, der husker, at der har været krig i Europa. Og selvfølgelig skal vi også kigge på, måske ikke som detaljere, men at der er forskellige syn på, hvordan man overvejer det europæiske samarbejde. Altså om det er blot noget, som foregår mellem stat, altså sådan kun regeringsindbyrdes, eller er det også noget mere føderalt. Det betyder, at det er noget mere, hvor der er mere integration i EU. Når man er færdig med EU's historiske del, så kan man bladre videre
Og der del nummer 2, altså fokus 2, institutioner. Og så der er rigtig mange institutioner, og det er også meget tungt. Så derfor, når vi har altså fokus på demokrati og beslutningsprocesser, at man fokuserer på de 3 vigtigste i godsøjne. Det betyder kommission, parlament og ministerråd, som har været deres opgave og måde at blive udpeget eller valgt på. Når man har nogenlunde for overblik på hvem sidder hvor og hvor mange og hvem bliver valgt direkte, altså vores EU-parlamentsmedlemmer og så videre, så kan man kigge på hvordan lovgivningsprocessen fungerer i EU. Altså at så kan man i hvert fald forklare og eleven forstår, at den udøvende magt, kommission, kommer med forslag, og hvordan apparat ser ud, den er også meget kompliceret. Men hvis man får nogenlunde styr på de forskellige veje, som behandlingen går til, og hvordan EU-lov bliver til, så er man et godt stykke på vej. Som samfundsfagslærer, så det som interesserer mig mest, det er at inddrage mine elever i en demokratisk og politisk dannelse. Og derfor vil jeg holde fokus på, hvordan kan de som dansk og især EU-borger få indflydelse på, hvordan man kan påvirke politik i Danmark og i Europa. Så her i hvert fald er der fokus på, at man kan have direkte demokratisk indflydelse ved at stemme på parlament her, men også her især i forhold til, at man, hvis man er med i en organisation eller interessegruppe, så kan man komme med nogle idéer, som måske bliver til noget. Så det handler om, at de føler, at de også er med til at komme med initiativ. Som første trin af vores faglige udvikling, vi insisterer på, at eleven kan i hvert fald gøre rede for nogle faglige begreber, som indgår i EU-forløb og i samfundsfag i det hele taget. Her er der sådan udvalg af nogen, som selvfølgelig ikke dækker alle sammen, men bare for at give sådan idé om, hvad for nogle ord, som elever, når de snakker og diskuterer om EU og demokrati og de forskellige case, som vi skal have senere, at de skal i hvert fald inkorporere disse begreb i deres samtale. Når man designer et forløb, så er det vigtigt, at man har læringsmål i sigte. Og her, det er noget, jeg har fundet på hjemmesiden samfundsfagsgyldendal.dk, som også kommer med nogle forslag til nogle forløb og nogle aktiviteter. Det er meget inspirerende, selvom det er sådan lidt forvirrende, fordi der er forskellige tilgang og forskellige altså nogle gange er det fordi man har kun 10 lektioner, nogle gange har man 14, så det er også meget forskelligt, men i hvert fald man har inddelt læringsmål i 4 store pakke, kan man sige på den måde. Altså det første, det er viden, altså viden, og det er det som måske jeg har tænkt i fokus 1 og 2, altså historie og institution, altså hvordan selvfølgelig histories og historiebegrundelser, det har vi snakket om, og institutioner, hvordan det fungerer, det har vi også snakket om. Og selvfølgelig det om vi skal inddrage Danmark i debat, og det tager vi lidt senere. Og parallelt, det er bare trin nummer 2 i sammen faktisk,
at så skal man kunne analysere hvorfor og hvordan EU. Og her faktisk, man synes, at det kører parallelt begge to. Det er bare et trin videre. Og nummer 3 og nummer 4, det hvor jeg mener, at man opnår det demokratiske bevidsthed hos eleven, fordi her der er fokus på, at de selv tager initiativ til at tænke på nogle EU's problematik eller løsning, og måske bliver klar over, at EU faktisk er en realitet, hvor de, som påvirker dem, og de også kan påvirke EU selv. Og her det er også noget, som vi også har i vores overvejelser omkring, når vi skal inddrage det danske politiske mening og påvirkning i forhold til EU. Nå, jeg mangler lidt tid, så går det lidt hurtigere. Nu skal vi inddrage de danske partier og EU. Så kan vi undersøge, hvad de mener, hver parti om EU. Om det skal være mere integration, mindre integration, om de synes, der skal være mere demokrati, mindre demokrati, og selvfølgelig nogle bestemte ting. Og her, igen, det er for at drage parallelt mellem det danske politiske system og det europæiske. Og her, trin nummer 2, så kan man diskutere selvfølgelig, hvad er lidestegn mellem de forskellige partier i Danmark, hvad de mener, eller hvad de er skilt sig fra hinanden. Og så skal man endelig tage stilling, altså de sidste trin, hvor man kan overveje. Og her har jeg bare nogle idéer om, hvad man kunne konkret tage udgangspunkt af. Man skal euro være valuta i Danmark, eller om skal Tyrkiet med i EU, om man vil have fokus på at beskytte arbejdere, eller om det skal være mere fri marked. Og så det her, det er bare nogle idéer om fokuspunkt, som man kunne eventuelt tage i små grupper. I slutningen af vores EU-forløb, så kan man eventuelt lave disse opgaver for at evaluere og for at få elever til at være mere produktiv og interaktiv i forløb. Og så der er nogle gode forslag fra hjemmesider om dilemmaspil, hvor man direkte, der er nogle konkrete case, måske det som jeg har nævnt lige før med euro eller Tyrkiet, men det kan også være noget med forbrug, ting som de kender fra deres hverdag. Og det er endelig for at få overblik på, eller i hvert fald repetere, hvordan virker EU, altså lovgivningsproces. Og så, hvis man heller vil fokusere på parallelt med Danmark, så vil jeg anbefale, at man laver sådan en plakatkampagne fra nogle bestemte politiske partier. Måske hver gruppe for en parti i Danmark, og så man kan undersøge en bestemt sag, hvad de mener om det. Og så her, det er sådan fokus på dansk politik selvfølgelig, og EU, eller om EU. Jeg vil konkludere hurtigt ved at sige, at det er vigtigt, når du har det her forløb, at du skal ikke blot have nogle begreber eller struktur, men også nogle konkrete caser, eleverne kan relatere til. Og til sidst vil jeg sige, at det er svært at planlægge et forløb, og hvor mange lektioner man skal bruge. Jeg tror, jeg skal nok prøve det i virkeligt liv, og jeg tror, det bliver meget spændende. Nå, men tak for nu, og vi ses.